Okay, her har vi en lineær funktion, som hedder y er lig med ax plus b. Og i videoen vil jeg gerne lave beviset for a, så man kan bevise, at man kan finde a ud fra 2 punkter på en graf. Okay, hvis vi starter med at skrive det op i den første ligning her, som hedder y1 er lig med ax1 plus b minus parentes ax1 plus b parentes b. Og det vi gør hernede, det er, at minus og b, så vi ligesom får b'erne isoleret, så de går op på hinanden, så i den næste ligning så er b væk. Okay, i den her ligning vil vi se, at b er isoleret og væk. I den næste stiller man det så op sådan, at man siger y2 minus y1 er lig med a, og så sætter man x2 minus x1 i parentes. Så kan man stille det op ovenover hinanden, sætte a uden for parentesen, og sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, og så går de ligesom ud med hinanden. Så det vi ender med at have, det er a gange 1 er lige med og a. Og det var altså a, vi ville isolere, så nu har vi fundet frem til a. Nu vil jeg gerne bevise b i en lineær funktion, og det gør jeg ved at bruge ligningen y1 er lige med ax1 plus b. Og man kan også bruge punkterne y2 og x2, men nu tager jeg udgangspunkt i y1 og x1. Og for at isolere b, så skal jeg trække ax1 fra på begge sider af lighedstegnet. Så det vil sige, at de kommer til at se sådan her ud. Jeg lige med b, og nu har jeg isoleret